Når du har fået en lille ny valp, så skal den friseres i et langt hundeliv, forhåbentlig langt hundeliv, og den skal vende sig til at være på et bord eller et sted, der er praktisk for dig. Det er vigtigt, at du får det gjort rigtig tit, og jeg siger gerne frisering dagligt. Det kan være en måtte på et bryggersbord, et havebord, nogen får lavet en klap, andre kigger efter et trimmebord på Gul og Gratis eller Den Blå Avis, hvor man kan være heldig og købe det til rimelige penge, og ellers er det et godt ønske til julegave eller til fødselsdagsgave, så man ikke har nogen undskyldninger. Det, der er vigtigt, det er, at det bliver en leg, og at det ikke bliver besværligt og noget, man springer over. Valpen skal stå trygt og godt. Jeg har så brugt måtten på et trimmebord, men ellers er trimmebordet jo fint uden måtte. Den skal bare ikke kunne skride, så I må ikke bruge et håndklæde. Et håndklæde folder og er noget rigtig, rigtig højt. Man skal have nogle redskaber, som er virkelig nødvendige, og det er en karte. Det er uldknive med fine tænder, med grove tænder og en kam. Og det, man starter med, det er at bruge kammen og vende hunden til at være tryg op på bordet, og så den lige friserer lidt i det daglige. Og jeg mener det daglige. Hunden skal vende sig til at ligge ned. Drink. Og man gør ikke det her, når hunden lige er vågnet. Man gør det, når den er dejligt træt og afslappet. Og så kan man begynde at vende den til redskaberne, så den synes, det er ikke farligt det her. Man kan vende den til karten. Stille og roligt. Af en eller anden grund, så er de altså ikke så vilde med den lyd, men det kan de også vende sig til. Og så kan man gøre det, når man er færdig, helt færdig, så får den en rigtig god godbid eller et eller andet. Så forbinder man det med noget hyggeligt. Men redskaberne skal bruges, og man skal ikke have undskyldninger, og man skal ikke sige, at hunden kan ikke lide det, for det er dig, der skal sørge for, at den kan lide det. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Husk, brug de redskaber, du har, og brug dem tit.